Hos Kontor lige nu tilbyder vi at renovere Haag kontorstol. Her er et eksempel på en stol, der ikke er helt ny længere, men hvor ryggen er gået i stykker, og kunden har ønsket at skifte den ud. Vi tilbyder at skifte betræk på stolene. Det tager lidt længere tid i forhold til mandetimer, men en stol som den her, hvor ryggen er færdig, så vælger vi at totalrenovere. Det vil sige, at vi køber en ny ryg hjem. Den er lige til at hive af og skifte. Og det samme gælder sædet. Når man gør det, så får man en stol med komfort, som var det en fuldstændig ny stol, fordi skummet er fuldstændig hårdt, ligesom det var på de nye stole. Det her det er en Haag 4200, og denne her, den kan man ikke få længere. Der er også nogen, der ønsker at beholde en ældre stol, og det kan nogle gange lade sig gøre, fordi vi kan få reservedelene til de ældre stole. Men der er mange muligheder for ligesom at få et nyt stof, som passer bedre ind i det look, der er i firmaet. Det kan også være, at man ønsker en højere ryg, eller man måske ønsker at få armlæn på. Der er rigtig mange muligheder, som man kan vælge at få ændret, når det er, at der skal renoveres. Vi sender en mand ud og gøre det, eller man kan gøre det selv, hvis man ønsker det. Det er helt op til kunden selv. Det, der er den helt store fordel, hvis det er, at vi gør det, det er, at vi kan lave relativt mange stole på kort tid. Vi kommer ind, vi har reservedelene med. Vores montør kommer og skifter hos jer, så stolene forlader ikke arbejdspladsen, og I har ikke et problem i en periode, hvor man ikke har noget at sidde på. Det tager omkring 10 minutter, når man først går i gang med at skifte delene. Så det er ikke længe, man skal undvære stolen i driften i virksomheden. Vi synes, at det giver bedst mening frem for at hente stolene og køre dem et andet sted hen, ompolstre dem og så køre dem tilbage igen. Den logistikudgift er dyr og er også en miljøbelastning.